Hello, folk. What? Oh, only. Dol, Rasmus. Mm. Den gik ud af Minecraft, og jeg optager lige nu. Fuck det. Nå. Ja, man skal vel hans Minecraft crazy, ligesom man skal til at optage. Ja. Sorry, guys. Sorry. Ja, sorry. Det var lidt træls. Og vi skal starte et nyt game, når jeg lige har fået mit fucking Minecraft åben, og jeg har en pisse langsom computer. Men vent til jeg kommer hjem til min far, der har jeg en overpowered god computer. Og ja, jeg har Skype. Nå, kan de se mit Skype? Kan de det? Hallo? Nå, det er lige meget. Vi skal til at optage sådan... Og jeg håber, hvis I kan se mit Skype, så er jeg så set mega ligeglad. Sådan der. Ja, det skal I tage. Hvad skal vi kalde den? Ny. Og hvis det er stadig forkert, og jeg er ordblind, bare lige så I ved det.